God aften. Jeg hedder Jørgen Blok. Jeg er missionær i Region Midtjylland. Og lige nu befinder vi os på mit kontor i vores private bolig i Randers. Som missionær har jeg igennem rigtig mange år fået lov til at opleve mange spændende og dejlige ting. Noget af det, som ofte står stærkest for mig, det er mødet med andre mennesker. Og ikke mindst mødet, når jeg har fået lov til at bede sammen med andre mennesker. Men jeg har lagt mærke til, at der i de senere år er sket en forandring. En forandring, som jeg også griber mig selv i, når det handler om, at vi træder frem for Gud og beder. En forandring, som betyder, at vi ofte beder trygge, sikre bønner. Bønner, som er ufarlige. Vi beder nemlig om tryghed for os selv. Det kunne for eksempel være, at jeg beder Gud velsigne mig og gøre mig tryg, når jeg skal begynde på et nyt studie. Det kan være bønner om velsignelse over et skift i jobsituationen. Det er ikke forkert, at vi beder disse bønner. Gud har givet os lov til det. Gud har sagt til os, at vi må komme frem for ham med alle ting, alt hvad der ligger os på hjertet. Når jeg alligevel kan kende en bekymring for, at disse bønner kommer til at fylde så meget i vores liv, så er det fordi, de flytter fokuset over på os selv. På hvad jeg ønsker. På hvad jeg synes er godt. På hvad jeg har lyst til. Når jeg læser i Bibelen, så ser jeg, at mange mennesker ofte beder farlige bønner. Jeg tænker blandt andet på Esajas. Da Gud i Esajas bogen kapitel 6, vers 8 spørger, hvem skal jeg sende? Hvem vil gå? Så svarer Esajas i sin bøn, Herre, her er jeg. Send mig. Det var i den grad en farlig bøn. For en sådan bøn flytter mig væk fra, hvad jeg ønsker, og derhen til, hvor jeg lægger hele mit liv i hænderne på den almægtige Gud, og lader ham bestemme. Jeg risikerer jo, at han vil flytte mig væk fra mit trygge fællesskab. Jeg risikerer, at jeg måske kommer til at give afkald på min pensionsopsparing. Jeg risikerer, at Gud sender mig et sted hen, hvor jeg ikke ønsker det. Jeg har selv bedt mange trygge bønner. Men Gud har igen og igen udfordret mig til at bede disse farlige bønner. Og det, ja, det har ført mig til steder, jeg ikke ønskede. Det har flyttet mig fra steder, jeg ikke havde lyst til at forlade. Det har ført mig derhen, hvor det også har påført mig smerte. Det har sat mig i situationer, hvor jeg har oplevet noget, der ligner forfølgelse og trusler. Alligevel, så vil jeg i dag ikke have været et eneste af disse situationer foruden. For de rigeste tider i mit liv har været, når Gud har fået lov at få hele magten. I en tid som den, vi lever i nu, er det nærliggende, at vi beder om tryghed, om beskyttelse, om beskærmelse. Og det tror jeg også, vi skal. Vi skal bede om beskyttelse for de mennesker, som fylder vores sind og vores tanker, for de mennesker, vi holder allermest af. Vi skal bede om beskyttelse for vores naboer, for den by, vi bor i, og for de mennesker, som skal træffe de svære beslutninger i en tid som den, vi lever i lige nu. Men jeg vil godt udfordre dig til, at når du beder for dig selv, at du da våger dig ud på dybt vand. At du våger at lægge dit liv, så langt som det nu er os mennesker muligt, helt i hænderne på den levende Gud. Bed ham om, at han vil bruge dig,
som han vil. Også at han vil bruge dig, så du kommer til der, hvor han sætter dig, og skabe tryghed for de mennesker, han kalder dig til at leve iblandt. Så han bruger dig til velsignelse for mennesker, som han ønsker at frelse. Jeg kan stadigvæk skælve, når jeg beder sådanne farlige bønner. Men jeg ved, at mit liv ville være fattigt uden dem. Herre, her er jeg. Send mig. Gud, hvad vil du? Lad os bede sammen. Jesus, vi vil nu overgive os til dig. Amen.